Hey, James Brown her. Vi kommer forbi Tivoli den 18. juli klokken 7 og spiller en sprødheds pop-up koncert for jer. Vi popper op af græsplænen som to legebørn, og lige pludselig, så er vi der. Det fede ved at spille i Tivoli, det er, at folk er altid glade, og solen skinner altid. Så kom forbi og hold en fest med os. Yes!